Når du som forsyningsvirksomhed vælger Grundfos som samarbejdspartner til dine spildevandsprojekter, får du mere end pumpeteknologi med i handlen. Du får en solid og ambitiøs partner med 75 års erfaring i feltet. I mere end 20 år har vi investeret massivt i egen brøndproduktion, så vi i dag står med en fabrik, der er unik i markedet. Vores brøndfabrik trækker på hele Grundfos ekspertviden om samtlige komponenter i en pumpestation. Hele kæden, pumpeproduktion, salg, logistik og brøndproduktion arbejder sammen for at give dig den bedste leverance.